video. Det bliver spændende, det her. Jeg hedder Katja. Jeg hedder Pernille. Kom ikke til Greve. 76. Sådan dernede ved næsen, ikke? Nej. Dernede ved sådan Sjælland. Køge, og så her. sådan den der buling der. Ja. 20 20 km fra København, hvis der er nogen i tvivl. Okay, prøv at hvis det lige var 20 km. 25. Okay, 20,2, ikke? vi har tænkt lidt over den her video, ikke? Og man sidder og tænker, okay, Hvad skal vi snakke om? Ja, det ser nemt ud, siger man, og ser på andre, der også laver videoer. Nikki, vi er største fan, vi elsker dig, du er så sej. Ja, Nikki. Og Ronny, du er bare irriterende. Ronny, fuck it. Og så bare tænker, okay. Du skal lige lukke den, ikke? For jeg tror, vi er psykopater. Nå, Er det ikke også det? det var lidt meget. Nå, så man tænker, okay, enkelt. Nå, okay. Enkelt, det... Okay, hun gik lige. Enkelt, men altså... Det er det jo ikke. Man føler sig her dum, man sidder og snakker til en computer, ikke? Og så man sådan tænker, okay, psykopat, hvis der er en, der kommer gående forbi ud fra vores dør. Min dør, ikke? Vi bor ikke Min sammen. dør. Vi er ikke søskende, vi ligner bare hinanden. Jeg er smukkest, ikke? Men altså, det kan ikke noget. Jeg har faktisk lige farvet mit hår, ikke? Altså, ved du hvad farven hed? Den hed Natural blond, ikke? Og, Life Natural Waterproof. men den er blevet meget gul og meget orange, ikke? Og jeg ligner sådan en solstråle lige nu. Så også man har den her, som faktisk koster 10 kroner. Hvorfor er den lilla? Hallo, det ved jeg ikke. Vi har emne over på skole, og vi er sådan nogle verdensdele, og det er herregrimt. Det er sådan noget, jeg er på sådan en yogahold for Asien eller sådan noget, og så skal vi bare sidde og lave yoga, og sidde og sige, okay, nu skal I trække vejret ind og ud, og så glide over en klassisk solhilsen op på ryggen og alt muligt. Så hyggeligt. Hvor kan lægge den der væk? Undskyld, jeg vil bare lige... Altså, vi har ikke nogen kærester, vel, drenge? Men, okay, en ting. Vi snakkede sådan lidt om, hvem vi skulle snakke om den her. Og så er det første, jeg tænkte på, at det var... Vi bliver nødt til at lige at... Vi skal lige... Jeg ved godt, det er måske et dårligt stil at starte med at disse folk, ikke? Men vi kan ikke lide Pretty Boys, og vi kan slet ikke lide sminkedukker. Vi kan slet ikke lide folk, der tror, de er 18, når de er 15, vel? Så nej, slap af. Ja, det er det samme. 13-årige, som der ikke har nogen patter, som der tror, at de er 15. Det er det samme, ikke? Så jeg går faktisk til fodbold. Ja. Nej, men vi skulle snakke om drenge, ikke? Det var æderkuldet, og det sagde uhøfligt. Nå. Nej. Ja. Altså, hvad er meningen med at sætte jeres hår op i 2 liter voks? 2 dåser. Ja, det er det samme. Det er nej, nu skal det ikke være sådan noget med, at I skal også svine os til, eller noget. Vi sviner ikke til, vi vil bare gerne høre om jeres stil. Kort sagt, det er rigtig grimt. Gå væk. Altså, ja. Jeg skyder Gå på væk. Gå væk. Mine griner til ting. Ja. Mig og Pernille, vi var bedste veninder i hvad? I et år. Ja. Og samtidig var vi også søskende. Så skete der noget. Og nu er vi bare like this. Søskende, ikke? Trend. Vi ved alt om hinanden. Fuldstændig. Så. ja, vi er altså. Vi godt, jeg stadig godt kan se dig derinde, ikke? Nej, men virkelig. Nå. Hvad skal vi... Og vi har planer for senere. Eller vi skal selv planlægge noget, ikke? Hvad skal vi lave egentlig? Vi får besøg af, det hedder Maja. Ja, og vi skal køre motocross-cykel. Ja, vi skal køre motocross. Vi lægger et link ind lige om lidt, okay? Ikke lige om lidt, men når vi har lagt, altså når vi lige har... Når vi har været at gøre det. For det kan godt være, vi sådan gør hvad? Ja, altså det skal jeg også sige, i vores blogge, der bliver det måske sådan lidt pervers tankegang hedder det. Tænkegang. Ja, men anyways. Og så vil jeg også gerne lige lægge en hilsen til Nikki. Vi har allerede begyndt på den, men Nikki, du er fantastisk, og du har seriøst den bedste humor i hele verden. Jeg har en bamse. Du har en bamse? Nej, hun må ikke få den her bamse, vel? Men lad læse. Someone's love you, ikke? Hvem er det lige, der elsker mig? Alle elsker mig. Jeg kan se på mig. Jeg er lidt. Nej, det var for sjov, ikke? You know I'm kidding. Nej, men ja. Skal vi... Og vi vil gerne sige tak til alle vores fans. Endnu ikke? Vi har... det var vores første video. Tak til fans. Og ja, så hvis der er nogen, der synes, vi ikke har noget liv, så vil vi sige, jo, det har vi faktisk. Og den, der siger, at vi ikke har nogen venner? Jo, det har vi også. Altså, vi er venner, ikke? Så vi er venner, vi like this. Og vi har en masse tøjdyr. Tøjdyr over det hele, ikke? Det er masser af venner. Nej, men vi har faktisk venner, og det er ikke fordi, vi ikke har noget liv. Det er bare fordi, at vi så Nikkis blog, og vi tænkte, hvor hun sejr, så vil vi prøve at lave indtal. Så det er jo det, vi gør. Men
I må have det, og glæd jer til vores næste. Hygge jer. Love jer. Hey. Ja. Vi var ude at optage det der mini-motorcykel-halløjsa. Og det var rigtig sjovt, ikke? Men så virker lortet kraftedeme. Og så filmer vi det. Så filmer vi det her. Filme, ikke? Og så kan kommer man vi ikke ind føre og det tænker, yeah, nu skal alle se, hvor sjovt vi har det. Og så prøver man at overføre det, ikke? Og så siger det bare, filen eksisterer ikke. Jo, det gør den altså. Ja, Så vi er ked af det, men vi kommer desværre ikke til at se os. Køre på crosser, selvom det er rigtig sjovt at se på. Især fordi, at når man sætter motoren på, så lyder det som om, man kører 100 km i timen. Det er som sådan en lille båndoptager, der sidder med sådan en, der har siddet indspillet sådan en knallert, der kører. Så det lyder som om, man kører her hurtigt. Og man kører 15 km i timen, det er en overdrivelse. Sindssygt, man. Det er som sådan en motorcykel uden, eller sådan, ligesom som man skal skubbe, når man må. Motorcykel uden hjul. Det går Det er godt. Nå, men vi smutter for i dag. Kan I have det godt, og vi håber, I nød os smukke piger. Nå. Vi er de smukkeste brundiner i Brunet. København. Jeg kan ikke finde noget at synge. Nå.